to make a difference for the environment. This is what our customers require, and it is Ancotrans' mission to offer the most eco-friendly transport while still fulfilling our ambitious service goals. And the only way to do that is to involve all of us in the important work. Each employee of Ancotrans, each driver and each haulier can make a small difference every day. To enforce this, we are certifying ourselves through the environmental certification called ISO. Together we can deliver the greenest transports and save the environment a lot of CO2 and your truck economy a lot of money. So let's work greener together. Ich fahre wirtschaftlich und kraftstoffsparend, da ich vorausschauend fahre und die Techniken des LKWs nutze und bremse nicht dazwischen oder gebe nochmal Gas oder schalte nochmal runter, um noch effizienter zu sein. Jeg bruger slet ikke fodbremse, hvis jeg kan undgå det. Så går jeg ind og bruger retarderen i stedet, fordi det er en meget blød bremsning, og så triller jeg. Jeg kan godt lide at passe på miljøet, og jo mindre jeg kan slippe ud af forureningskilder, så jo bedre har jeg det sådan set med det. Ich fahre auch noch effizient, weil ich Diesel sparen möchte für die Firma und da wir ja nicht so viele Ressourcen mehr haben, um noch irgendwo Kraftstoff sparen zu können. Also ich würde meinen Kollegen empfehlen, nur mit einem Retarder bremsen, vorausschauend fahren und die Ressourcen des LKWs, wo er zu konzipiert wurde, in den Bergen voll auszunutzen, ohne einzugreifen. Hvis I skal spare på jeres brændstof, så brug retarderen. Vær forudseende. Vær rigtig meget forudseende. Ikke kun lige de der 100 meter foran sig. Nej, men kig 500 meter foran sig. Hvad sker der derhen? Og så tage exit derfra. Vi har noget, der hedder telematics, vi har fået monteret i bilerne for at hjælpe os med at blive mere miljøvenlige. Jeg kan aflæse, hvor meget brændstof jeg bruger, hvor meget tomgang jeg kører, hvordan bremserne bliver brugt, fartpiloten bliver brugt. Da jeg startede med, da vi fik det i bilerne, der lå jeg på 2,7. Nu ligger jeg et sted mellem 3,2 og 3,4 km per liter. Selvom jeg ligger rimelig godt med tallene, jeg kan da også gøre det bedre. Jeg bruger telemeticen hver dag, og så er det bare miljøet, det vender.